Og velkommen til den her video. Vi gemmer os så på vores vores værelse. Ja. I sidste video så hørte I den der uhyggelige lyd, da vi var udenfor. Ja. Det var Slendy. Hvis I kender Slendy mænd. Ja, og nu er vi låst inde herinde, og nøglen den er væk, og der er helt mørkt. Ja, vi kan ikke komme nogen steder hen. Vil I hjælpe os? Tak. Okay, lad os komme afsted. Nå, så kan jeg jo komme ud. Jo, vi kan godt komme ud. Vi kan godt komme ud. Kom, vi finder en måde. Vi skal finde en ting. Find en ting, vi kan låse døren op med. Og vi er så bange, vi hører nogle lyder sådan. Og vi har ikke set, om det er Granny eller nogen. Er det ikke rigtigt? Vi ved ikke, hvem det er. Trommestikker. Vi ved ikke, hvem det er. Den er for stor. Den er for stor. Den her. Sådan der. Vi fik døren løst op. Kom, skynd jer. Kom med os. Kom. Endelig. Der kom noget lys. Hørte du også det? Der er ingenting herinde. Der er lys. Okay. Vi skal nok skynde os væk. Kom. Kom. Kom, vi skal nok skynde os væk. Kom så. Prøv at tjekke mit hus, vores hus. Ja, prøv at tjekke huset. Men ikke kælderen. Der vil vi vente, at du skal. Undskyld, at vi bare lader jer hænge, men ja. Det er fordi, jeg skal tjekke noget af toilettet. Skal du også tage på? Ja, jeg hørte det godt. Lige nu. Nogen har lige pludselig bare låst os ind på toilettet. Vi kan ikke komme ud. Se her. Her er døren. Her er døren. Prøv at åbne. Prøv at gøre det på. Se, vi kan ikke komme ud. Kan I se det? Se, vi kan ikke komme ud. Det må være noget. Det må være noget. Lad os finde ud af, hvad der er galt. Skal vi ikke det? Ja, tak. Åh, nej. Han kommer igen. Hør Torsten. Okay. Alle sammen, vær helt rolig. Hør Torsten. Ja. Alle sammen, vær helt rolig. Vi har alt under kontrol. Vi har delt med Slendy, uden I så video. Vi ved ikke, om det er Slendy. Og vi har også stillet med Kætterklonen, Momo og alle de andre. Vi ved ikke, hvem det er. Ja. Og vi har slet ikke set nogen. Så jeg er bange for, at det her, det bliver det vores sidste håb. At vi har, at nogen har låst os ind på toilettet. Oh, nej. Han kommer nu. Hvad sker der? Hed du det, ven? Så. Hvad skal vi gøre? Find noget, vi kan låse op med. En tandbørste eller noget. Okay, vi finder noget. Sådan der, det virker. Ja. Vi er nødt til at tænde. Vi finder lyskontakten, det lover jeg.
Jeg lover, at vi finder en lyskøj klar. Nej. Fordi så bliver det ikke udklart. Hvad sker der? Min mor har bare på. Jeg tror, vi er nødt til at ende videoen her. Nej. Jo, vi er nødt til at ende videoen her. Det går ikke godt. Vi ses i næste episode. Nej. Vi ses i næste episode. Ja. Okay?